velkommen til Idrætsprojektets mandagsøvelse. Jeg håber, I har haft en god påske. Det her er en lille yogaøvelse, vi skal lave, og samtidig en reklame for yoga-workshoppen på Idrætsprojektets uddannelse i frivillig socialpædagogisk arbejde på torsdag den 9. april herude på Amager, Sundhedsvej 42 fra kl. 17 til 19. Så kom og vær med. Det bliver rigtig sjovt, det er meget, der står for det, og selvom man har en god ølvej, så kan man sagtens være med. Så jeg vil tage en lille øvelse, som vi kan prøve af derhjemme. Man stiller sig med hoftebredde mellem fødderne, så tager man et langt skridt tilbage med det ene ben, så langt at man har 90 grader her. Drejer man foden, så den er lige. Så lægger man sin underarm midt på låret og strækker øverste arm op over hovedet. Og så mærker man et rigtig dejligt stræk, lidt styrke i låret også. Og hvis man vil udfordre sig selv, så løfter man den underste arm op her og står et par sekunder. Yes! Jeg glæder mig til at se jer alle sammen på torsdag. Prøv det af en gang. Det er sjovt, det er hårdt, og I bliver bumstærke. Vi ses. God mandag.